Goddag, jeg hedder Ketil Carlsen, og jeg er ambassadør for EU her i Honduras. Vi har netop afsluttet en fantastisk spændende dag, hvor vi sammen med Folkekirkens Nødhjælp, som arbejder her i Honduras, og en lokal organisation, som hedder OCDI, har været ude og besøge nogle af de projekter, som EU støtter sammen med Folkekirkens Nødhjælp her i Honduras. Det har været utrolig fascinerende at se, hvordan det kan lade sig gøre med deltagelse af alle hovedaktører og skabe nogle rigtig gode resultater for måske nogle af de befolkningsgrupper, som ellers har det allersværest i det her land. Vi er i det område, der hedder Copan, hvor der er en lokal stamme oprindelige folk, Maya Chortierne, som faktisk først blev anerkendt i 1996, og som bare for få år siden levede under ganske utroligt kummerlige vilkår. Og fattigdommen her er stadigvæk enormt udbredt. Honduras er jo som bekendt et land, som er præget af stor fattigdom. Der er store problemer fortsat med vold og kriminalitet. Og Honduras også er et af de mest ulige lande i verden faktisk, og i Latinamerika i særdeleshed. Og den her befolkningsgruppe er altså så blandt de allermest sårbare i Honduras. Så selvfølgelig er der nogle store udfordringer at arbejde med. Men gennem det her program har vi altså lykkedes med at få fat på over 400 familier, som med kapacitetsopbygning, med mulighed for at få en større bredde i deres produktion, i deres landbrugsproduktion, med muligheder for mikrokreditter, med idéer til, hvordan man kan skabe små virksomheder, som kan sælge både til det lokale marked og sådan lidt efter lidt også til et marked lidt længere væk. Der har det faktisk været muligt at skabe nogle forbedringer i livsvilkårene, som er ganske bemærkelsesværdige. Det har vi været hen og se på, og det er selvfølgelig utrolig fascinerende, også for en EU-ambassadør, som skal administrere et ganske stort udviklingsbistandsprogram i Honduras. Det er sådan, at Honduras fortsat for EU er et rigtig, rigtig stort samarbejdsland. Det er faktisk det land i Latinamerika, der modtager anden mest hjælp efter Bolivia i øvrigt på hele kontinentet. 235 millioner euro i perioden fra 2014 til 2020. Så den inspiration, som vi kan hente i det her glimrende arbejde, som Folkekirkens Nødhjælp har lavet sammen med de lokale samarbejdspartnere her, og som har sikret, at man altså når helt ud til de allersidste end-users, til dem, der måske har allermest behov. Det er en stor inspiration for os at skabe nogle gode resultater med det samarbejde, som vi har med regeringen for at skabe en større bredde i den her type af indsatser.